Nu vil jeg bevise kosinus relation. Så hedder det a i anden lige med b i anden plus c i anden minus 2 gange b og 2 gange b gange c gange cosinus til vinklen, og i det her tilfælde så er det vinklen til vinkel A, da det er lille a. Og så hernede så skriver jeg b i anden, eller omskriver den, og så kommer det til at hedde a i anden plus c i anden minus 2 gange a gange c gange cosinus til vinkel b. Og hvis vi tager lille c og gerne finde den, så siger vi sådan her. Og så siger vi a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Når man skal finde den husliggende side, så i en retvinklet trekant, så bruger man følgende formel, som hedder cos lige med cosinus til vinklen gange hyp, som er hypotenusen. Og for at bevise den sætning, så vil jeg tegne en trekant, som vi kalder A, B, C, hvor det er det så lille c, lille a og lille b. Da det her det er en formel for en retvinklet trekant, så skal vi dele op i 2 retvinklede trekanter. Sådan her. Det her stykke fra her til her kalder vi x. Og det her stykke herovre, det kalder vi b minus x. Da hele det her stykke, det hedder b hernede. Og så tager vi bare det her stykke fra, som hedder x, derfor hedder den b minus x. Yes. Nu kan vi så regne de 2 trekanter ud. Så den kommer til at hedde x i anden plus, måske jeg glemmer det, og sige, at det her, det er højden på. Så den kommer til at hedde x i anden, vi bruger Pythagoras, så den hedder x i anden plus h i anden, det er lige med c i anden. Ja, det er vores hypotenuse. Og den her ordning kommer til at hedde b minus x, for det står i parentes, og så i anden, plus vores h i anden, og det er så lige med a i anden. Nu kan vi så isolere h i anden her, og efterfølgende sætte det ind i den her form, hvor h er. Så det vil jeg gøre nu. Så kommer man til at hedde h i anden lige med c i anden minus x i anden. Det er det, så det er så ind på h's plads her nu. Nu siger vi b minus x i anden plus c i anden minus x i anden er lige med a i anden. Yes. Og så nu vil jeg så ophæve parentesen. Så kommer den til at hedde b i anden minus det dobbelte produkt, som er 2 bx plus x i anden, da det er minus x gange minus x, og det er plus x i anden. Plus c i anden minus x i anden lige med a i anden. Ja, og nu går de 2 x i anden ud med hinanden, og den her er plus, og den her er minus, så det kan vi bare gøre sådan her. Og tilbage står der så b i anden minus 2 bx plus c i anden lige
Og nu står der godt nok x her, og det indgår ikke i vores form her. Den her. Men vi ved, at x, det er det her stykke. Og det er egentlig vores hovedstækkende side. Så derfor kan vi bare indsætte det her. Og vores hypotenuse, det er egentlig vores c. Derfor kan vi skrive bn minus 2b gange cosinus til vinklen gange c plus cn lige med an. Nu har vi egentlig vores formel herovre. Den skal bare skrives om. Den kommer til at hedde an. Så hedder det bn plus cn minus 2 gange b gange c gange cosinus til vinklen, som så er vinkel A i vores tilfælde. Og nu har vi egentlig bevist cosinusrelationen. Okay. Jeg vil bevise, at hvis f af x er lig med 3x i anden, så er f mærke af x lig med 6x. Det vil jeg bevise ved hjælp af tretrinsreglen. Først så tegner jeg lige en mulig graf og vælger 2 tilfældige punkter. Det her punkt, det kalder jeg for x0, og det her punkt kalder jeg for x0 plus h i den her afstand. Den kalder vi for y-værdien kalder jeg for f af x0. Ja. Og den her kalder jeg for f af x0 plus h. Det jeg vil finde, det er at jeg vil finde tangenten, som er det samme som f mærke. Og for at finde den, så skal jeg først finde, eller så laver jeg en sekant for at hjælpe. Og det der så sker, det er, når de går sammen, så finder man hældning på tangenten. Og først så skal jeg bruge den her formel. For at finde hældning på sekanten. Så indsætter jeg tallene fra grafen i den formel. Så man siger y-værdien, det er den her, f af x0 plus h minus f af x0. Og så tager jeg også x-værdierne, som er x0 plus h minus x0. Og allerede nu der kan man se, at de her to går ud med hinanden. Så sætter jeg de her led op i funktionens op i den her formel. Så man siger, at hældning på sekanten er lige med 3x0 plus h i anden minus 3x0 i anden. Det er med h. Og for at udregne den her, så er det det samme som at... Okay, jeg gør det. Så er det det samme som at sætte den sådan over for hinanden. Og så udregne den der, så det bliver 9x0 plus, der er 2 af dem, så det bliver 6x0h plus h igen. Og det sætter jeg ind her. Og så mangler jeg det sidste led, og når man sætter det ind, så bliver det bare 9 x0. Så går de her ud med hinanden, så der står 6x0 h plus h i anden delt med h. Når man så dividerer med h, så kommer der til at stå, at hældningen på sekanten er lige med 6x0 h. Og når h så
så går mod 0, det vil sige, når det her punkt rykker sig længere og længere herned, så vil sekanten og tangenten rykke længere og længere sammen. Og så finder man ud af, at f mærke af x er lige med 6. Okay, jeg vil gerne bevise Pythagoras sætning, og det gør jeg ved at tegne. Jeg har så tegnet 4 ens retvinklede trekanter, som udgør en stor firkant og en lille firkant. Og vi ved, at den lille firkant er en kvadrat, så det er lidt vis, fordi alle vinkler er lige store, og alle sidelængder er lige lange. Vi antager, at den her hedder x, og den her vinkel hedder y. Og vi ved så, at den her vinkel er 90 grader. Derfor kan vi sige, at x plus y plus 90 er lige med 180 grader. Den her vinkel har samme vinkel som den her, da vi kan se, at en trekant der var drejet, så den kan vi y-mærke. Så ved vi så, at x plus y-mærke, så mangler vi den her vinkel, og den kalder vi for v, så den plusser vi også på, så x plus y-mærke plus v er lige med 180 grader. Og derfor ved vi så, at vinkel v er 90 grader. Vi vil så bevise, at CN er lige med AN plus BN. Vi starter med at regne arealet af den store firkant ud. Og da vi ved, at sidelængden er A plus B, så kan vi sige A plus B gange A plus B. Og det gør vi så. Og det omskriver vi så til AN plus BN plus dobbeltpunkt. Nu regner vi så arealet af de 4 trekanter ud. Og det gør vi ved, at vi siger grundlinje gange højde, som er B gange A gange en halv. Og den skal vi have 4 gange, så vi ganger den med 4. Yes. Og det er lige med 2AB. Og arealet af den lille kvadrat, det er C gange C. Det skal okay. C gange C er lige med CN. Nu vil vi så bevise, at den store firkants areal minus de 4 trekanters areal er lige med arealet af den lille kvadrat. Det gør vi ved at tage de 2 arealer fra hinanden. Det vil sige, at vi siger AN plus BN plus 2AB. Og så minuser vi arealet af de 4 trekanter, som er minus 2AB. Det vil sige, og det er altså lige med C i anden. Det vil sige, så går de her 2 med hinanden, så kommer man til at stå C i anden er lige med A i anden plus B i anden, som altså var det, vi